at du så kører ud over og filmer sådan her nedad, så kan du få en meget bedre vinkel. Ja. Nej, ikke sådan der bagover, bare ud over her. Ja. Hiver i mig af det. Nå, okay, det var bare, om jeg skulle rykke mig. Eller? Er du klar, Danny? Ja. Så kører vi opad. Nu har jeg også været op en 5-6 gange, hvor jeg kunne spille smart, så det ikke om mig, skulle op. Nu er der ikke så meget mere. Nå, ingen kære mor. Nu er det dig. Er det så anderledes at stå der, end at stå der, hvor du stod før? Bare lidt, ikke? Ja, jeg kan også godt mærke det. Lige nu der er jeg ikke nervøs, det var jeg før. Jeg ryster stadig ikke i benene. Okay, jeg kan godt forstå. Skal du springe forlæns eller baglæns? Forlæns. Det er dejligt at springe forlæns. Rasmus sagde også, at forlæns var bedre end baglæns. Ja, det tror jeg også det. Jeg tror, det er mere nøjere baglæns, fordi det bare bliver sluppet. Ja. Men forlæns tror jeg er sådan mere... Har du et kampråb? Leroy! Jenkins! Jeg kan ikke tage mig sammen til det. Nej, det kan man ikke, tror jeg. Altså, men husk, at du filmer ud over, ikke? Ja. Når det er. Og så... Men jeg kan vel godt allerede nu stille mig sådan her, kan jeg ikke? Bare du sådan står bagud, og så passer du på den der sorte ting der. Jeg har godt fat i telefonen, kan du se på mine fingre. Ja, men det er, jamen det er også bare fordi, hvis du skal ud, og så nok bruge den anden hånd, hvis du vil ud over. Det er nemmere for dig at stikke venstre hånd ud over venstre side. Nej, sådan her. Okay, bare du har fat i din telefon. Men det har jeg. Okay. Jeg gider ikke have en iPhone i hovedet. Bare sådan, jo du! Lakker det. Det er først på vejen op, du får den i hovedet. Okay, nu begynder jeg noget. Er det ikke dejligt? Ja. Det er det her også nu, man ligesom lever for. Så vender du rundt 180 grader. Den her vej. Så er ned til kanten. Så er der armen ned til hver sin side. Der er ryg. Så lader vi ned. Er du klar? Ja. Det er 3, 2, 1. Leroy! Eddermame, lækker udsigt, man har herfra. Så var lige noget tæt varmere. Hvad så, Danny? Ej, jeg kunne godt bare... Hvor kunne det være fedt at have sådan en lille terrasse-ting, man så kunne trække herop og bare sidde. Det havde jeg lige til Skive i Spotify. Ja, bare sidde og nyde en øl. Der havde vi sådan en, hvor de lavede mobilkamp. Der er sådan et arrangement, hvor du ligesom